Guess who's back on the motherfucking train with a fresh chess video for your motherfucking brain. Hvad så fucking skak, det er Rune Rux op i den her motherfucker. Jeg ved godt, det er lang tid siden jeg har lavet en skak video, så nu kommer der en super dope, fresh, stille og rolig, faktisk ikke noget særligt skak video, som jeg bare lige laver lige nu. Fordi at jeg lige har gjort noget, som jeg ikke har gjort før. Jeg har nemlig slået ham her på chess cube. Så tænker jeg, at det kunne jeg lige hurtigt lave en lille video om, fordi det er en personlig rekord. Jeg har aldrig slået nogen over 2500 før. Så let's get right to it. Det her, det er startpositionen, den har I nok set før, og I har nok også set, at jeg måske kunne finde på at gøre noget sådan, som at spille D4, hvis jeg ved. Så det gør jeg. Det er et 5-minutters spil. Det skal siges, at jeg har slået folk omkring 2400, nok ikke over 2500, men deromkring i bullet, altså 1-minuts partier, men det er lidt mere som at spille StarCraft og lidt mindre som at spille skak, hvor 5-minutters parti er lidt mere som at spille skak, et rigtigt spil skak. Så derfor værdsætter jeg den her sejr væsentligt højere. Okay, D4, springer F6, og så springer F3, som er for at undgå noget af alt det teori, som der ellers ville være, hvis jeg bare spillede C4 først, fordi så kan han, så er der så utrolig mange systemer, han kan gå ind i, hvor hvis jeg venter lidt med springer F3, så kan jeg lige se, hvilken vej han går, og så måske undgå alt for meget teori, fordi det der er ved at spille mod folk, der er sådan hundredvis af point rated højere end dig selv, er, at de ved måske en frygtelig masse om en eller anden åbning, som du ikke ved noget om, og så ender du med at tabe, før du overhovedet har skulle producere en original idé, fordi de ved alle de rigtige træk, alle de rigtige motiver, alle de rigtige planer og strategier, baseret på de forskellige nøglepositioner i en eller anden bestemt åbning. Så han går efter et kongeindisk setup, altså med en løber herud, og så spiller jeg D5, og det her, det kunne være for eksempel lidt anti Greenfield, tror jeg det hedder, setup, hvor hvis jeg havde spillet den anden springer frem her, i stedet for den her springer, så havde han haft mulighed for at spille D5, og så ville vi have haft et grønfelt, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Okay, udvikler løber, når man ser A, så ser man nogle gange B også. Hvilket jeg så ikke nødvendigvis gør i det her spil, det får vi at se. Jeg spiller min springer frem, han rokerer. Og så smider jeg min løber ud her. Og det er ikke et teoretisk træk, tror jeg. Jeg tror ikke, man ville gøre det her. Jeg tror nok, måske man bare ville spille E4 i den her position her. Sådan her. Og så ville man have, jeg tror, noget der ligner en standardposition i konge indisk, og så vil der blive spillet enten D6 eller måske B6. Men eftersom at jeg gerne vil holde mig på kanten og lidt uden for de her meget kendte åbninger, som han sandsynligvis kender meget bedre end jeg, så spiller jeg løberen ud her, fordi det kan ikke være et meget dårligt træk, det har jeg svært ved at forestille mig. Så åbner han op her med D6, åbner op for løberen og gør klar til at skubbe enten den her bunden eller den her bunden på et senere tidspunkt, og den her vej selvfølgelig, for at udfordre min dominans på midten. Plus han åbner op for sin løberdiagonal. Så spiller jeg E3, hvilket er mindre ambitiøst end E4, men jeg er ikke sikker på, at jeg rigtig faktisk længere kan spille E4. Okay, og en af pointerne med, at jeg først spiller E3 nu før, det er, at nu har jeg den her ude, så nu vil den ikke længere sidde hernede og ikke kunne komme ud. Så han spiller så C5, og den kan jeg ikke slå, fordi hvis jeg gør det, så slår han min dronning. Og det tror jeg er dårligt, jeg har faktisk ikke, jeg skal lige prøve at se her, slår. Ej, det kan godt være. Ja, men jeg ved heller ikke, hvad i alverden, der jeg har tænkt på. Jeg kan nok godt slå her.
Og hvis jeg så slår hans dronning, og men så, så slår han bare her, og så har han det her, og det er ikke det, jeg spiller efter. Okay. I stedet så spiller jeg løber E2. Og det er der en helt specifik årsag til. Nu sætter jeg nemlig et fuskermotiv i spil, som jeg kommer til at spille på mere eller mindre resten af spillet faktisk. Som handler om de her brikker her. De er på en måde klar til at angribe den her konge. Og det er så det, jeg gør. Først, efter han udviklede sin springer på ganske normal vis, så spiller jeg H4. Og jeg vil selvfølgelig gerne, hvis han ikke spiller H5, så vil jeg gerne slå her, og så selv spille H5, så jeg kan slå hans hul i kongesiden her og åbne op for mit tårn. Og så skal vi bemærke, at dronningen og løberen her, de står på en nice diagonal op her. I den forbindelse. Hvilket er årsagen til, at jeg spillede løberen ud til E2, sådan så at dronningen på en måde bliver udviklet, uden at jeg skal bruge et træk på det. Så jeg forsøger ligesom at overrumle min modstander med et blitzangreb, fordi det synes jeg giver mening, når man spiller blitz. Og tænk på den her måde, jeg ville nok aldrig gøre det i et ikke blitz-spil. Okay, han spiller H5, og så spiller jeg et aparte-træk. Jeg spiller springer H2, som teknisk set nok er et dårligt træk. Men det er op til min modstander at finde ud af, hvorfor det er et dårligt træk. Fordi grunden til, at det teknisk set sandsynligvis er dårligt, er fordi, at den plan, den tager noget tid. Den plan, jeg har, den handler om det her. Det her felt, den her linje og den her linje fra tårnet. De ting vil jeg have til at spille sammen på en eller anden måde. Og jeg tror muligvis, at det min modstander, han skulle have gjort her, det var at lave et modangreb. De siger, hvis man bliver angrebet på fløjen, så skal man lave et modangreb i midten. Og hvis man bliver lavet angrebet i midten, så skal man lave et modangreb på fløjen. Og min modstander, han vælger i stedet for at forsvare sig på fløjen, hvilket måske også er en fin ting at gøre. Han går herop med sin konge. Og så spiller jeg endnu et aparte træk. Jeg spiller mit tårn herover til G1. Således at jeg kan skubbe min bonde til G4 og ligesom få alle de her ting her til bare at gå amok og være meget fucking skakagtige lige i sort konges fjes. Så spiller sort sit tårn herover, og det ser med alle de her brikker her, der ser det sådan lidt aparte ud, men han har regnet ud på nuværende tidspunkt, han er altså også rated over 2500, at der kommer til at være en masse mayhem, en masse ravage herover, så at den her linje, den vil blive åben, og så vil han ligesom lave et modangreb. Han vil udnytte de svagheder, der er i mit angreb, de huller, der kommer i mit forsvar, på grund af, at jeg fokuserer for meget på angrebet, og så vil han lave et modangreb, og så slå mig til lirekassemand. Okay, jeg spiller endelig mit G4-træk, og den slår han, og jeg slår. Og så går han væk med kongen, sådan så at han nu har åbnet op for sit tårn her. Og så skal jeg sidde og tænke mig lidt om. Men altså, når man har 5 minutter, så er det jo ikke, fordi jeg kan gå i en meget lang tænkepause. Og teknisk set, så kunne jeg sikkert spille D5. Jeg vil prøve at se det sådan her. Og have en sikkert fin position, faktisk. De her beskytter hinanden, så tårnet er ikke så aktivt. Den her springer er angrebet 2 gange, men den er også forsvaret 3 gange af de her 3 her, og jeg vil på sigt kunne lave en rokade over til dronningesiden og sikkert have en rimelig god position. Sort har
nogle stærke assets. Den her løber har en meget stærk indflydelse på den lange diagonal her. Og det her bundestruktur her giver nogle felter her, som sort vil kunne forsøge at udnytte. Men hvis jeg nu for eksempel får spillet A3 på et tidspunkt, så kan det være, at jeg kan conteste det her square, og jeg er allerede i gang med at conteste det her square. Så sådan kunne jeg godt spille, men jeg gider ikke at have en nogenlunde lige position mod en spiller, der er rated 2530 point. Fordi så bliver jeg bare, enten så bliver jeg knust og most og kvæst og ødelagt positionelt med et langsomt strategisk grind, fordi min modstander, han har bedre forstand på positionelt spil, han har bedre forstand på skak, end jeg har, eller også overser jeg et eller andet, en eller anden taktisk finesse på et eller andet tidspunkt, og så bliver jeg knust på den måde. Så det er ikke det, jeg er interesseret i. Nej, kongen han står der. Jeg vil have et ubalanceret spil, hvor at der er så mange muligheder for, at min modstander han kan komme til at fuck op og lave et træk, fordi at positionen er kontraintuitiv for ham, fordi det ikke ligner rigtig skak. Så jeg vil faktisk spille noget rigtig fusk. Og det jeg gerne vil, tænker jeg, det er, at jeg vil gerne skubbe den her op, så jeg kan få byttet de her to af. Og det kan jeg ikke pt, fordi pt så har jeg den her springer, der står her. Så jeg vælger at slå med løberen. Og det gør jeg, fordi at når min modstander han slår tilbage sådan her, så hvis jeg havde slået med springeren, så ville min løber være angrebet, og så skulle jeg ligesom tage stilling til det angreb. Men jeg har en lidt mere specifik plan, og jeg har ikke tid til at skulle forsvare mine brikker grundlæggende. Jeg bliver nødt til at bare presse på med det her angreb her. Og så jeg havde lagt den plan, at jeg her ville spille H5, hvilket tillader, at min modstander kan spille F5, og så kan vi bemærke, at springeren ikke har nogen gode steder, den kan gå hen. Det eneste sted, hvor den kan gå hen for at blive reddet, for ikke bare lige taget, det er det her. Men det er jeg sådan set også lidt ligeglad med. Jeg er stor fan af sådan en gut som Michael Teil, eller Michael Tal, ville han vel hedde på dansk, som er en tidlig gammel russisk verdensmester, som offrede sine brikker for dynamisk spil. Og han gjorde det på en lidt mere sofistikeret måde, end jeg gjorde, men jeg leger, at jeg er ham. Jeg spillede også meget rollespil, da jeg var yngre, og nu er jeg inde i et rollespil, hvor jeg er Michael Teil. Så jeg offrer springeren med G. H slår G. Han tager springeren, og jeg tager med skak. Og her, så gør han noget smart. Han lader være med at tage min bunde. Han rykker bare herover. Og det er et trick, jeg også selv brugte en gang i et rigtigt parti nede i Øbro Skakklub. Fordi det, der er ved den bunde, det er, at jeg kan ikke tage den, fordi det er min egen bunde. Så den fungerer faktisk som et stærkere skjold potentielt, end hans egne bønder ville gøre. Hvilket er sådan lidt sjov oplevelse. Men det kan også være rigtig farligt at have sådan en bunde stående der. Så det er double-edged sword, et tveægget svær, hvis jeg nu skal forsøge at holde mine sætning lige tendenser lidt i ave. Okay, jeg slår min bunden her. Så nu har jeg fået to bønder for min springer, så it's not all bad, og jeg har også et angreb på vej, fordi jeg har jo fået mit tårn ned på en åben linje. Jeg har en bunden, der står og laver noget, og Min løber er blevet involveret, og min dronning er også potentielt set klar til at blive involveret. Men modstanderen rører jo altså også hver anden gang, og det gør han nu, og han slår på D4 og truer min springer. Og jeg vil gerne have min dronning til at stå der, så jeg kan gå derned og tage den brik der og sige skak. Men der står en løber på det felt, jeg gerne vil have dronningen til at stå på, så jeg bytter den af med den her løber, og så er der to varianter, vi lige
kan overveje, fordi her der kan min modstander, han kan enten, han kan slå der eller der. Eller også kan han sige, at jeg er ligeglad med løberen, jeg slår springeren i stedet. Og hvis han slår springeren, det er ikke det, han gør, men hvis vi leger, han slår springeren, så kan jeg gå herop, så kan jeg gå herned, så går jeg derhen, og så skal den her springer i vejen, fordi den er den er truet, men jeg tror også med at vinde en kvalitet eller en exchange, som det hedder på engelsk. Og den her position vil jeg helst, der vil jeg helst være hvid. Jeg ved ikke, hvad Jacob van Glud han ville sige om den her position. Jeg ved, at computeren siger, at det er lige. Jeg har tjekket spillet med computeren. Men der foregår så vanvittigt mange ting. Der er den her stærke bunde, som er forsvaret af den her stærke brik. Men så er der den her stærke bunde, og den her flagrende konge. Så er der den her hardcore tårn, og den her dronning, der hurtigt kan komme ud på nogle hvide felter. De hvide felter er svage. Der er den her brik, der står i slag. Der er den her brik, der står i slag. Der er det her tårn, som er meget passivt. Og den her dronning, som potentielt set er meget aggressiv. Der er den her konge, som heller ikke er super godt beskyttet, fordi der er en potentiel skak her. Så der sker så sindssygt meget i den her position. Så hvis vi lige går tilbage. Det kunne have været sket. Noget af det kunne have været sket. Men min modstander, han vil hellere udvikle sit tårn med et træk her. Og det giver mig mulighed for at spille det her træk. Dronning G4. Og nu sker der noget. Nu virker min plan. Fordi jeg tror jo, altså med at tage den her løber her med skak. Og det ville min modstander nok være meget ked af. Så han spiller et træk, som jeg undrede mig en del over, men som faktisk er fair nok. Spiller tårnet op her. Og altså jeg havde troet, at han ville have flyttet sådan her, for eksempel. Og det var først efter, at han spillede springeren, eller spillede tårnet deroppe, og jeg tænkte, der må være en grund til, at han gør det, at det gik op for mig, at her, der ville jeg kunne gøre sådan her. Skak. Slår. Skak. Med en ny dronning. Og jeg tror, skal vi lige prøve at se. Konge går derovre. Skak. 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 Skak, mat. Så derfor spiller han tårn H7 i stedet for. Så gik det op for mig, at jeg har initiativet. Og det var rimelig, det var en rimelig vild oplevelse for mig at have mod en spiller af den her kaliber. Okay, så angriber jeg hans tårn igen. Og her der havde jeg forventet at se dronning H4. Og så havde jeg tænkt mig, at jeg ville tage her. Og så tænkte jeg, at efter dronning H4, så ville jeg stå godt. I realiteten, så kan han spille her. Og så har jeg ikke så meget. Så er gassen lidt gået af ballonen, og så er det sådan. Så er det mere eller mindre bare at spille skak herfra. Jeg går sikkert herop, og så slår han sikkert der, og så slår jeg sikkert der. Og så sådan. Så mangler jeg vist bare nogle bønder, tror jeg. Men jeg ved det ikke helt. Det kan også godt være, der er noget her. Jeg inde i mit hoved, der syntes jeg, dronning H4, som altså ville beskytte tårnet, som er det, jeg tror. Inde i mit hoved, der så det godt ud, at jeg kunne slå her med en skak der. I realiteten er det måske ikke så stærkt. Min modstander, han var tilsyneladende også bange for det der træk, så det kan være, at der er noget i det. Jeg har ikke tjekket det med computeren. Så det kan godt være, at der er et eller andet i det. Han spiller i stedet for springer E5. Det havde jeg overhovedet ikke set. Han truer min dronning i lademad. Men den havde jeg jo tænkt at flytte mig alligevel. Den havde jeg tænkt at tage med her. Og så truer han en skak her. Som ser lidt nasty ud. Men
Jeg tænkte, at hvis han gør det, kan jeg så ikke bare rykke kongen, lade ham tage der, og så tage hans springer igen. Og så har jeg så ikke fået en fordel. Så det gør, at jeg slår hans tårn, han smider skakken, og så jeg kan gå nogle forskellige steder hen. Jeg kan gå derhen, derhen eller derhen. Det her felt er mega dumt, fordi så slår han bare mit tårn, og så har jeg ikke fået noget for det. Men det her felt, det er lidt godt, fordi så kan jeg slå tilbage med kongen. Og det her felt, det er det, jeg vælger, fordi når han så slår med skak, så kan jeg slå her. Så det andet tårn blev udviklet gratis. Så det tårn, han har taget, er jeg egentlig ligeglad med, han har taget. Fordi det svarer, det her tårn står på en måde stadigvæk, og det er det her tårn herover han på en måde har slået, og det brugte jeg ikke til noget. Nu tror jeg nøjagtigt det samme igen. Så basically, så har han byttet en springer af, som han skulle bruge til at forsvare sin konge, for et tårn, som jeg ikke brugte til noget som helst. Så han har byttet en defensiv brik af for en brik, der ikke lavede noget som helst. Nu spiller han op her, fordi han kan ikke, hvis han slår her. Så slår jeg her, og så går det galt for ham. Laver jeg en dronning eller et eller andet, og med skak, med dobbelt skak. Og det her, det kan ikke. Det kan han ikke overleve, det tror jeg ikke på. Så han går herop med sin dronning. Og så går jeg herned. Og siger skak. Og så giver han op. Og så gik det op for mig, at jeg havde slået en gut, der var rated over 2500. På chesscube, godt nok, men stadig. Og i et lynparti, godt nok, men stadig. Og unrated, godt nok, men stadig. Mens jeg drak kaffe, godt nok, men stadig. Og han gav op, fordi at nærmest alle træk vinder for mig nu. Hvis han for eksempel går herop, så har jeg for det første en gaffel her, som vinder hans dronning. For det andet, så har jeg alle mulige andre træk. Jeg kan for eksempel tage hans løber. Så min dronning står i slag, men hvis han tager den, så kommer der bare... undskyld. Men hvis han tager den, så kommer der bare en ny dronning. No problemer. Jeg kan sikkert også slå hans tårn. Jeg kan sikkert også... det er det her position, hvor han går op. Jeg kan sikkert også slå her. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Jeg ved, om jeg kan det. Det ser meget godt ud. Han har ikke... hvad hvis han slår der? Men så er det der skakmat, så... Ja. Så han går op. Og... Så vil jeg bare pause på faldrevet lige sige god jul til alle i motherfucking fucking skak. Og så vil jeg lige citere Ivanchuk, som for at forklare, hvordan det kan være, at jeg vandt det her spil, ved at sige I am slightly better, okay? Fucking skak.